Ja, velkommen til dig, Bebe. Ja, tak. Nu er du jo på Kristin, kan man jo godt sige, set med nogens øjne. Ja. Du har stillet forslag om at privatisere plejehjemmene. Ja. Hvad siger du til det så? Nå, men altså, i Venstre, der kunne vi godt se nogle muligheder i at privatisere nogle af plejehjemmene. Og baggrunden er jo blandt andet, at direktionen i deres oplæg til eventuelt til besparelser, der kunne man så finde 1,6 millioner kroner ved en form for privatisering af vores plejehjem. Og det synes vi faktisk, at det var en mulighed, vi skulle arbejde videre med. Har du nogen erfaring fra andre kommuner, at det virkelig kan betale sig at privatisere plejehjem? Altså det der ligger i det, det er jo, at vi har jo et enormt godt eksempel også her fra Middelfart Kommune. Vi har et meget, meget velfungerende privat plejehjem, det gamle Strandvejens plejehjem. Og det er meget, meget velfungerende, og det er meget eftertragtet plejehjem. Og det vil vi egentlig gerne fortsætte med. Vi har også set andre tilfælde. Altså vi har fra Gamle Åby, der havde vi Ejsbyhus. Det var også et meget, meget veldrevet plejehjem. Så det kunne vi egentlig godt forestille os, at det skulle afprøves. Og det går rigtig godt de to steder? Altså nu er Ejsbyhus er jo så lukket, men det andet, det går særdeles godt, og det er særdeles eftertragtet plejehjem. Og det er jo noget af det der, på de der sådan, private plejehjem, det er jo, at der, alt andet lige, så er der meget mere nærvær i forhold til mange af de kommunale plejehjem. Så vi kan sige, at samtidig med, at vi kan spare nogle penge, jamen så mener vi faktisk, at vi måske får mindst lidt godt god kærlig pleje til de borgere, der er de påkaldende steder. Mener du så, at det ligefrem er måske familie og venner og bekendte, der går med ind og sætter liv i de der plejehjem? Altså det viser sig jo, at det kendskab, jeg har til det, jamen så er der jo meget mere engagement for de pårørende i forhold til de plejehjem, end der er på mange kommunale plejehjem. Og det kunne vi da selvfølgelig efterlyse, at der var måske flere, der tog aktivt del på plejehjemmene. Så lige til slut. Skal det være afgørende, om det er pengepungen, der skal afgøre, om det skal privatiseres, eller det ikke skal? Nej, det er ikke det eneste, der er det afgørende i det spil her. Altså jeg mener, at det der ligger her, det er, at når forvaltningen kommer og siger, jamen I kan få det gjort på akkurat samme vis, som det ellers gør i øjeblikket, og så kan vi spare 1,6 millioner kroner, jamen så mener jeg, det vil være oplagt, at vi prøver at arbejde via den tanke. Så sparer man jo penge. Så sparer man penge jo, men altså vi kan sige, at de penge, de skulle jo så bruges i vores system til alle mulige andre formål, som kan være godt for borgerne og virksomhederne. Ja, tak fordi du var med. Ja, selv tak.